Så har jeg så taget ved vandet her til morgen. I går aftes der bestemte jeg mig for, at jeg ville tage ud og fiske. Så jeg stod op 3:00, og så var jeg hernede 3:30. Ja, nej. Ja, 3:30. Og det er sgu ikke rigtig gået så godt, fordi at linen den er slidt. Jeg har ikke fået den skiftet fra sidste år. Det er dumt, men sådan er det. Jeg har prøvet. Så jeg har smidt 2 af mine bedste blink væk på grund af det. Og udover det, så er mine vader stige helt vildt utætte. Men det er jo en rigtig dejlig dag at være ved vandet. Så jeg synes, jeg har set nogle krusninger i vandet. Jeg er ikke sikker på, hvad det er. Jeg har overvejet lidt, om det kan være ørred. Eller multer. Så jeg synes, at jeg satte en hvid kystwobbler på, som jeg havde. Og der fik jeg et enkelt lille hug, hvor jeg kunne se en krusning i vandet lige bag ved blinket. Og jeg er lidt i tvivl om en multe, den kan finde på at tage sådan en. Men jeg går og håber lidt, at det var en ørred. Så jeg har i hvert fald tænkt mig at komme herned igen en af dagene, hvis vejret bliver ved med at være så dejligt, som det er nu. Solen den lige står op over skyerne derovre. Det er rigtig dejligt vejr. Og jeg tror, jeg starter et bål. Og sætter mig og hygger mig lidt og får varme. Så vil jeg køre hjem med putmund og dyne igen. Men det har i hvert fald været en dejlig tur, selvom det ikke er lykkes helt. Så må jeg jo køre over til grej, fætteren og få noget ny line på. Mine vaders, de er simpelthen så utætte, så mit ene bukseben, det er helt vådt, og det andet, det er sgu også en lille smule vådt. Heldigvis har jeg nogle ekstra sko og nogle sokker og noget med. Jeg tror sgu ikke engang, de er til at redde de vaders, men det er så, hvad det er. Men nu kan I se, hvad jeg fisker lidt med. Der er selvfølgelig en masse ubrugeligt hernede. Jeg har lidt til aftenfiskeri, som jeg har taget med. Der ligger lidt hulter til pulter. Fordi jeg smed det bare ned i en plastikpose, så tog jeg afsted. Så har jeg lidt til at fange hornfisk med. Så det var et forsøg, som fiskemanden han ville have mig til at prøve. Den har sådan set været meget god. Jeg har haft et par hug på den med nogle ørrede vinters, men jeg har ikke rigtig haft noget held med den her. Så der er klassikeren her, som jeg har fat i den med en tang og drejet den lidt, så den går lidt mere vildt i vandet. Det synes jeg virker meget godt. Jeg har haft fanget et par ørreder med den her. Den er ved at være lidt slidt efterhånden, men den klarer sig lidt endnu. Så har vi Bornholmerpilen. Den synes jeg er helt fantastisk. Den går rigtig godt i vandet. Og den har jeg også fanget et par ørreder med. Så har jeg selvfølgelig en lille lygte. Min fars gamle lommekniv fra Grønland af. Og så har jeg nogle andre små ting hernede. Så har jeg månesilden. Den er det er en, jeg har fået af en god fiskeven, jeg har, der hedder Ole. Som jeg har været nede og fiske med. Der var ham, jeg fangede min første ørred sammen med. Godt nok ikke med det her blink, men han synes, det er det bedste i verden i hvert fald. Så har jeg en lighter til at tænde op i et bål. Jeg er ikke så naturagtig, så jeg bruger pinden og så videre til at tænde op med. Jeg er sgu lidt mere til, at der bare kommer ind med det samme. Så jeg ved sgu ikke helt med de her vader, som jeg synes, jeg kan anbefale dem til nogen. De har sådan set været gode. Jeg fik dem af min forlovede i sidste år. De har sgu sådan set været fine nok. Der har ikke været nogen problemer, men jeg tror, problemet var, at de hang ude
efter vi flyttede, der hang de ude et par dage. Rettere sagt en hel måned. Så det kan godt være, at de er blevet lidt møre af det. Så har vi en fiskestang her. Shimano. Beastmaster, altså den er jeg sgu faktisk rigtig, rigtig glad for. Men i dag har den ikke hjulpet mig ret meget. Så har jeg det her hjul, hvad fanden hedder det? Det hedder Galatea CD 2000F. Jeg skulle ikke rigtig stille skarpt kamera her. Det har jeg sådan set også været glad for hele sidste år. Men det kører ikke rigtig godt med, så det skal vi nok også opdatere. I hvert fald skal vi have skilt ad og smurt det. Så ja, det var alt herfra. Så må vi jo se, om vi synes, man er helt idiot, eller hvad. Ha' det godt.